så omkring temperaturmåling, hvor du skal finde forskellen. Du skal finde forskellen mellem minus 5 og 2 grader. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Syv. Så skal du finde forskellen mellem minus 8 grader og 9 grader. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ja. Så skal vi finde forskellen mellem minus 5 grader og plus 4 grader. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni,